den her video. Vi skal lave part 2 af Takis, men det bliver stærkere nu. Det bliver en verdens stærkeste Takis. Og det kan være, vi skal vise dem. Ja, det er sådan, de ser ud. De er helt blå. Okay. Det dufter meget stærkt. Hvad lugter? Nå, lad os tage en om. Ja, jeg må bare lige prøve at tage den her blå her. Prøv du. Nej, jeg vil ellers smage den helt. Nej, prøv bør. Hold da op, det er stærkt. Nej, prøv at tage det. Allerede. Nå, lad os spise en. Det bliver stærkt. Jeg tager, du tager den her. Det tænkte jeg nok, hvis jeg sidder nu. Så tager du også af. Det var lige, jeg troede, det ville være en proto. Bare tag en med det samme. Du har jo det på fingrene i forvejen. Ej, når man bare gør det igen, så er det bare meget foden. Okay. Okay. 3, 2, 1. Vi skal også lave no reaction. Det er ikke no reaction lige nu. Nej. Jeg tror ikke altid noget med, at det er alt for stærkt. Ej, så bliver det bare værre, altså. Det er stærkere end det andet. Det er den. Hvad synes du om den? Det er stærkere end det andet. Vi skal nok også lave en part 3, måske. Jamen, det var det.